der bagpå. Nødskumfri. Ja, det skal du bare lige lave fuldkommen til mod hinanden. Ja, der er rigtig godt. Ja, yeah! Magnus, så skal du få den første. Magnus, der er sådan lidt meget venstre på måde. Ja, det er jo smidt ordentligt. Kan du få en skål lidt? Den her, er du har noget? Magnus, har en 20 på, at den er efter Magnus. Ja, tak. Det her, det går ud. Vi klipper der lige plads. Nej, jeg skal nok være på den. Godt. Jeg kan lave en butterfly. Jeg kan altså se, at du har behov for flødeskum. Nej, jeg har behov for en kage. Mange flødeskum. Nej. Det kan jeg se dig så. Hvad er det? Hvad er det? Jeg kan jo se, at det er... Det er butterfly. Jeg er med kage, Henrik. Jeg skal spise noget til der fingre, der du skal bruge sammen. Du spiser rigtig meget. Spis lige så meget som meget. Bare hjemme med løg, så er lidt skål. Nej. Jeg rækker mig bliver stærkere, så skal jeg ikke gøre. Hvad nu? Ja. Eller man bliver stærkere, så skal jeg det derfor meget, så næste også lige stærke. Eller man bliver stærkere, vi skal så ruller det igen og så bare det. Magnus, så skal det. Er det hvad? Nej, det er ned. Så lader der være. Det må du ikke gå ned af. Det er en det. Det kom! Ja, det er der. Broren er kommet ud. Broren er med. Så er jeg sikker på, at vi er. Vil du være med? Man har fået en kage nu. Jo, men det var også, at jeg var til at jeg yes, det er fedt. Jeg er bedre, kun på, om jeg siger det. Nej, også svært. Jeg er så med din bandit. Det er helt klart en svært lige, du ved. Jeg er på Mathias. Prøv at tænke på, at Simon, han fik nummer 200 point, og han var ikke videre. Jeg fik også over 200. Jeg var heller ikke. Ja, men jeg fik 214. Jeg fik 100. Nej, du fik 67. Men kan det være, fordi det var kun før? Jeg fik 123. Nej, du fik 97. Nej, fordi der står faktisk noget, og så bagefter kommer det til at det første stod 27. Hvis det var færdigt, så point eller noget. Ja, jeg har lavet en billede. Han er ikke fint. Det har ikke været sjovt, at klasse mig. Jeg kan bare sådan lidt, at jeg var helt sikker, det var så